se om vi kan drible Danmarks bedste højreback defensiv. Det er fedt at komme ud og besøge alle de unge mennesker, som måske går og drømmer om at spille Superliga en dag, og så har fået lov at træne med og snakke lidt med dem og høre, hvad de er for nogen. Og så vil jeg besøge de her samarbejdsklubber og alle børnene omkring det, dem der kommer på stadion hver weekend. Så det er vigtigt, man gør meget ud af de her ting. Det er mega fedt det her. Drengene, de er jo langt bedre end dem, vi træner med til daglig jo. Så det er jo en hård træning for os det her. I've said I love you so many times that the words kind of die in my mouth, and I meant it each time and each beautiful woman, but somehow it never works out. But you stood apart in my calloused heart and you taught me, and here's what I learned, that love is about all the changes.